Velkommen til en film om opgave 3.4. Den handler om, at man skal bruge de her oplysninger heroppe til at udfylde den her tabel. I de her oplysninger, der står der, at situationen antages at være binomialfordelt med antalsparameter 1000 og sandsynlighedsparameter 0,7. Når de siger binomialfordelt, så betyder det, at jeg skal bruge binomialfordelingsformlen til at finde sandsynlighederne. Og binomialfordelingsformlen, den står enten i min formelsamling, eller så står den herinde. Binomialfordelingsformlen, det er den her formel. Den kan bruges til at finde sandsynligheden for et antal succeser. I den her situation betyder det, at jeg kan finde ved hjælp af formlen sandsynligheden for, at 0 skal have betalt deres hjemrejse, eller sandsynligheden for, at 1, sandsynligheden for, at 2, sandsynligheden for, at 3 osv. skal have betalt deres hjemrejse. Og hvordan formlen lige er skruet sammen, det kan vi snakke om en anden gang. Men den består altså af den her binomialkoefficienten, som er, man ser den også som kn, r, og den kan også skrives op på den her måde. Og så er der nogle sandsynlighedstal her. P, det er sandsynlighed for succes i grundeksperimentet, og 1 minus P, det er sandsynligheden for fiasko i grundeksperimentet. Og heldigvis så har de givet os alle oplysninger her. De siger, at sandsynligheden for succes i det her tilfælde er 0,7. Så må sandsynligheden for fiasko selvfølgelig være 99,3%. Vi skal have tastet ind i Excel. Den har nemlig selve funktionen inde i sig. Antal betalte skulle der stå i den ene kolonne, og i den anden der skulle stå sandsynlighed. Antal betalte, der skal stå 0, 1, 2, 3. Og så kan jeg markere det hele, og så bare køre derned. Og jeg vælger at sige ned til 20. Jeg tror ikke, der kommer mere end 20, der skal sendes hjem. Herover som sandsynlighed, der stod, at jeg skulle bruge binomialfordelingsformlen. Det sætter mig i feltet, skriver lige med bin, og så kommer den hernede. Binomialfordelingen. Her der er det ret afgørende, hvad rækkefølge jeg taster mine parametre ind. Det første tal, det er det her tal, der skal tastes ind. Antal forsøg, der skal stå 1000. Jeg havde 1000 folk, der skulle sendes hjem. Så skal sandsynligheden stå som et decimaltal. Det vil sige, der skal stå 0,07. Nej, 007. Fordi det er 0,7%. Herover der skriver jeg falsk. For jeg vil ikke have den kumuleret. Så får jeg det her tal. Og det vil sige, sandsynligheden for, at der er 0, der skal have betalt deres hjemrejse, den er 0,008. Det er ikke et ret stort tal. Men jeg tager det sorte kryds og trækker ned. Sådan. Så kan jeg se her, at sandsynligheden for, at der for eksempel er 6, der skal have betalt deres hjemrejse, den er 14,9%. Og sandsynligheden for, at der er 7, der skal have betalt deres hjemrejse, den er også cirka 0,15, det vil sige cirka 15%. Så det eneste, de tjekker her, det er sådan set, at man kan bruge binomialfordelingsformlen i Excel på den helt rigtige måde. Og den bruger man altså sådan, at man prøver lige at taste den ind igen. Og dobbeltklik. At på den første plads, der skal stå et tal, der betegner antallet af succeser, lige præcis i det her tilfælde. På den næste plads, der skal stå, hvor mange forsøg du har i alt. Og på den sidste plads, der skal stå sandsynligheden for succes i hvert grundeksperiment. Der kan for eksempel stå 0,16. I den sidste, der skriver man sand eller falsk, afhængig af om man vil have det kumuleret eller ej. Og vi vælger lige igen og skrive falsk, fordi jeg er egentlig bare interesseret i lige præcis det her tal. Prøv et tal her. Lille, bitte tal. Fint. Godt tal. Så er det ikke ret stort. 10 i minus 72. Det er ret stort. Så det er altså det, man skal
Hvis man ville have den kumuleret, hvis man skrev sand herhen, så skete der heller ikke det helt store ved det, bortset fra, at så lagde den sandsynlighederne sammen løbende. Sådan så til sidst kommer der til at stå meget, meget tæt på en. Nu har den lagt alle de der sandsynligheder sammen løbende. Jeg skriver lige falsk igen, og får det kopieret ned, sådan så der står falsk hele vejen ned. Så må vi se, om det passer med min løsning. Det tror jeg. Jeg skal udfylde tabellen på baggrund af opløsningen. Og her der så jeg sådan set det samme, at hvis de sender 1000 afsted, så skulle jeg helst regne med, at der er størst sandsynlighed for, at de skal sende lige omkring 7 personer hjem. Og det passer også her med, at der står et 7-tal her.